klap, som vi plejer at sige over hos os. Jeg er kørt til Allerød sammen med Steffen. Ja. For at snakke lidt om nogle nye disks, jeg har fået hjem. Ja. Og det er jo ikke dem her, men det er samme producent. Det er fra Løft Disk, som vi jo kender fra Hydrogen, den her stabile, eller hvad hedder det, straight Potter. Ja. Potter, ja. Og så lavede de den her lidt hypede Borium med den her runde kant og hurtigste disk i verden og alt det der. Driveren, der kunne flyve langt for alle. Driveren, der kunne flyve længere for alle, hvis man har armen til det selvfølgelig. Ja. Understabil driver for dem, der har armen til det. Og senest deres Silicon, som jeg personligt har i tasken, fordi den er bare... Den er super lækker. Det er en overstabil midrange, men den kan det, den siger. Den kan det hele. Men det er ikke den disk, vi skal have fat i. Det er nemlig, fordi jeg har nemlig fået en kasse. Den her. Okay. Ja, og det er sådan lidt, Jeg har selvfølgelig haft kassen åbnet, bare lige for at sikre mig, at der var det i den, der skulle være i den, men... det var ikke en prankpakke. Det var ikke en prankpakke, nej. Løft plejer heller ikke at sende prank. Eller, jeg får det til at lyde, som om de har sendt prankpakker for. Løft sender ikke prankpakker ud, de sender the good stuff ud. De er skide søde og sender rigtig fede pakker ud. Ja. Nå, men der er simpelthen tre de her Xenon, som er den nyeste disk i deres lineup. En Speed 9, 0 i turn, 3 i glide, 0 i turn og 4 i fade. Det er en beefy Søren. Det er en beefy Søren, den er også super flad, som I nok kan se der på billedet. Føles rigtig godt i hånden, minder meget om en Firebird, synes jeg. Du nævnte... Sådan en flat top Firebird, ja. Ja. Og det er jo, jeg snakkede med Niels i går aftes, før vi filmede den her video her, for at høre lidt, hvad deres tanker var bag med den, om det var noget med, de igen, ligesom med Borium, søgte nye grænser og sådan nogle ting. Og det er det egentlig ikke. Det er bare, de følte, der manglede, for det første, så mangler der jo masser af disk i deres line-up, det er jo ikke nogen hemmelighed. Nej. Når de kun har 3 disk i forvejen. Ja. Men de følte ligesom, der lidt manglede noget imellem de populære fairway drivers, som Firebird og Felleren og FT3 og... Raptoren fra Discraft for eksempel. Raptoren også var det, ja. Og så de lidt mere gimmicky overstabile disk, som for eksempel Splice. Og Tilt og den slags. Ja, men jeg tror, det er Splicen, de mere tænkt på, fordi Tilten er jo... Tilten er Tilten. Tilten er Tilten. Ja, det er en kategori for sig selv. Ja. Og det tror jeg, de har fået ud af. Det tror jeg simpelthen, de har fået ud af den her. Det ligner en disk, som jeg højst sandsynligt kunne komme til at kaste forhånd med, hvis det endelig er. Den føles vildt overspil, føles rigtig god i hånden. Jeg synes, super godt arbejde med plastikken. Der er ingen flashing nærmest, og det som føles rigtig godt i hånden, plastikken føles god, så glæder mig til at kaste den. Prøv den. Og de kommer jo det her alfa-plast, alle tre, den røde og den blå. Den blå her er jeg helt vild med. Altså hvis den ender i min taske, så er det den her, jeg ender med. Og den kommer på væggen på et eller andet tidspunkt. Ja. Og så den røde. Måske en giveaway et eller andet sted. Ja. Måske i bilen til, at folk de kan teste den. Måske den her kommer til at ligge i bilen. Who knows? Men jeg tænker i hvert fald, vi kan lige prøve at gå over på H1 herovre, så kan vi lige prøve nogle forhåndskast over til etterens kurv. Ja. Og så se, hvordan det går. Lad os gøre det. Ja. Vi står her på H1, og det er jo H1 er et oplagt forhåndshul, tænker jeg i hvert fald. Ja. Jeg kan nok ikke lide et oplagt forhåndshul måske til de her disks, men der er en linje udenom det der træ, ikke, hvis man har arm til det. Lad os se, om hvis den hugger ind, så kan man jo bare kaste til venstre for træet, og så skulle den jo gerne komme ind inden træet. Det er bare et spørgsmål om at have juice nok på i hvert fald. Skal jeg lægge ud? Bare lige for at vise... Vil du kaste med den flotte der? Jeg tager den her, og så tager Steffen de 2 andre. Jeg tror, det er Steffen, der får det bedste resultat ud af det her. Nu vil vi se. Vi prøver i hvert fald. Det er pissegodt, det der. Og ideen var der i hvert fald. Ja. Kom der helt rigtigt ud af hånden? Jeg kom ikke helt hen til træet. Men den flyver, jeg synes, den flyver virkelig fedt i luften, og sådan kommer godt tilbage. Ja. Nå, jeg prøver at se, om jeg kan gå venstre om træet, bare lige for at se, hvordan den flyver i forhold til det. Ja, så skal du kaste det lidt. Det var tæt på, var det ikke det? Ja. Nå, jeg giver det et skud mere. Meget godt taget betragtning af det første gang, du kaster med den. Ja. Ja. Altså, den er overstabil, det er der ingen tvivl om. Det må man bare sige. Det er en juicy saten. Vi har nogle disk med til ligesom at sammenligne med, eller Steffen har taget nogen med, måske for lige at prøve. Nordic Phenom fra Discmania, hvad er det for? Jamen, det er jo en PD, så vi er ude i 10 speed, 4 i glide, 0 i turn og 3 i fade. Og en Triple X. Og en Triple X fra Latitude, som jo er en gammel klassiker.
som jeg tænker var meget sjov. En Speed 7-disk. Lidt langsommere, men de samme stats i forhold til turn og hvad er det, eller glider og fade. Den tager jeg lidt. Jeg prøver den her. Det er hjernedødt. Altså jeg hører slet ikke til her, men nu prøver vi. Ja. Der kunne jeg så få, der kom scenerne lidt længere. Ja, det gjorde den. Men Nå, jeg prøver Nordic Film her, samme linje, så ser vi om måske den her der ikke pusher lidt mere straight. Der kan man se forskellen. ja, den flyver hele vejen op til... Ja, og meget mere straight på linjen faktisk, hvor scenerne faktisk med det samme. Altså, den trækker ret meget til højre, synes jeg faktisk. Ja. Nå, men jeg tænker, vi finder en position, hvor vi kan kaste nogle baghåndskast. Ja. Og der tænker jeg, det bliver Steffen, der kaster, for det giver ikke nogen mening. Jeg har ingen baghåndsteknik. Vi er rykket lidt ud på et lidt åbent område her, så Steffen lige kan få lov til at flexe lidt. Og, nu vil vi se. Ej, jeg har på ingen måde længdekaster. Der er lidt god kort der. Der er rigtig god kort. Det har jeg også, men... ja. Nej, men der er lidt mere plads her. Kurven til H1 står heroppe bagved. Nu får vi at se, om Steffen noget kan... Jeg ved ikke. Vi kaster lidt deroppe af, og så ser vi, hvordan den flyver. Ja. Og så tror jeg, vi tager nogle droneshots bagefter. Klæder til droneshots, de er rigtig fede. Prøv lige at kaste scenerne på straight, flad. Kaster den flat ud, ser om den kommer godt ned på kant til venstre. Det er så flot, det der, Steffen. Tak. Det er godt, det holder sindssygt fedt. Holder virkelig linjen. På en fed måde, den dumper ikke sådan hårdt, men man føler sig bare sådan ret sikker, synes jeg. Altså, ja, sindssygt godt. Giver en lille smule mere hejser, se hvordan det flyver. Ja. Altså, igen, super fed. Dumper ikke rigtigt, så altså, jeg synes egentlig, de har meget godt fat i det der med, sådan, at det er en mellemting imellem for eksempel splicen og de andre disks, den overstabile fairway drivers. Jeg synes, den har meget sådan, ja, ligger godt i hånden, man føler sig tryg ved den, så det er også super godt. Jeg giver den lidt anden hejs, så nu ser om den kæmper ud. Du kaster den for langt, Steffen? Ja, åbenbart. Jamen, jeg tror sådan set bare, vi skifter lidt til nogle droneskud her. Ja. Jamen, lidt par afsluttende ord om den her. Ja. Det ser ud som om, du er nødt at kaste med dem her. Jeg må sige, jeg er meget imponeret. Jeg synes, altså hvis vi bliver sige sådan kvalitetsmæssigt, plastikmæssigt, synes jeg, at de er mindst lige så gode, som hvad de ellers er kommet ud med, som jeg synes er ret højt niveau. Altså på højde med kasterplast og sådan, altså rent finished, feel. Ja. Der er ingenting at sætte en finger på, synes jeg. Flyvemæssigt synes jeg, de flyver sindssygt fedt for mig. Jeg kaster på en god dag måske 120-130 meter. Flyver meget sådan stabilt med et virkelig fedt fade, altså uden det sådan
den dumper, ligesom vi snakker om. Så jeg synes, de har ramt ret godt plet med at være noget, der er imellem en Splice og de andre her, vi snakker om, Raptor og Firebird og FD3 og sådan noget. Så det her, det kunne sagtens være noget, der kom i min bag, fordi det så har det her med feelet også. Altså, jeg synes faktisk, den kom ret godt ud af hånden på mig. Ja. For mig tror jeg skal måske lige prøve den et par gange mere. Det bliver muligvis nok sådan en, hvis det virkelig er modvendt forhåndstest for mig, hvis det er. Men ellers så har jeg faktisk en Slick Firebird i tasken, som gør det lidt bedre for mig. Ja. Så, og lige under, steppet under, der har jeg jo Silicon, som jeg har cirka samme distance med, ikke? Så lige for mig er det måske ikke så godt, men for sådan en som Steffen og også et sted imellem os to, der vil det være rigtig lækkert. Altså fordi den slutter altid. Ja. Men den slutter altid til venstre. Og det kan alle jo bruge på en eller anden måde. Altså om man så kaster 30 meter med det, eller 100 meter med det, så noget overstabil, som man har brug for i sit fairway-slot, som også skipper lidt. Altså det så vi også derude, at den skipper ret godt. Ja. Og man kan sagtens kaste den flat, og så kommer den tilbage både på forhånd og baghånd. Så jeg tror, der er rigtig mange, der kan få noget ud af den her ligegyldigt ens-niveau. Ja. Men fedt. Tak til Steffen for at komme ud og kaste med dem her. Tak til Løft for at sende sådan nogle her til mig. Og tak til dig for at se den her video her. Husk lige at give den et like og sådan noget halløj, ikke? Del med dine venner. Og hvis der er nogle andre gæster, du godt kunne tænke dig at se mig eller nogle andre gæster prøve at kaste med, så giv mig endelig et tip. I er velkommen til at sende mig ting også selvfølgelig. Og den kommer hjem på væggen, og så skal jeg lige se, om jeg bliver gode venner med den her, og ellers så er der i hvert fald en, der måske kommer i en giveaway på den tidspunkt. Who knows? Men stay tuned. De her disks, de kan købes fra starten af april, også hos Flyvende. Ja. Men ellers på Løft og hos Flyvende, og ellers de nærmeste retailer. Ja. Så det er bare at gå amok. Det er bare at komme derud af. Tak for det. Og mærke. Ja. Ja. Og så gælder det om ikke at få den trukket af, fordi så er man netop nødt til at gå helt ud efter den. Hvordan er vandet, Nikolaj? Det er køligt. Det er spag. Det er vinterbadning, det er sundt for sjælen. Vinterbader. Yeah! Samlingen er komplet. Så har jeg kastet en gang til. Ja, ham her.